Mais ça pue. Piouler, mais ça. Mais le dévadou. Come in. Peek-a-poo. Where's our Pule? They got Pule. Du musst balten. Peekaboo. Was ist ab, Jule? Jule, komm nie her. Klein Misch. Komm. Hallo. Det er det, man kalder papegøjesikrede blomster, det der. Ellers så var der en bavian her, der nok skulle tjekke dem ud. Ikke også, Pjule? Ah, er det Pjule? Ja, det er Pjule. Hvad så? Du kommer lidt tæt på, synes jeg. Så er det jo ikke til at se. Nej, så er det ikke til at se. Er du så fin? Hvad så, Pjule? Ej, for du er fin. Tjekko. Tjekko.